album En Mærkelig Kop Te er en kultklassiker i dansk rockhistorie. Efter 12 års tavshed kommer de med fred og spreder kosmisk kærlighed og sender hilsner til verden udenfor. Avalon, det er tid til en pause fra virkeligheden.
Oh,
Her kommer en sang, der, som man vil sige, bliver nedlagt. Handler om at ryge noget pot. Thank you.
Thank you.